ikke plads, Rette. Det er den længste dobbelt træk, du lavede med dem. Hvor lang tid der var det? Kom så, kom så. Det var 2 sekunder senere. Jeg har vundet det. Jeg nåede ikke engang at svare eller noget. Nå, nej. Jamen, det var sådan noget, det er fint. Det er sgu en god lasse. Ligger det sikkert i Tyskland? Ja da. Siden af banen. Jeg kan lave dem på gode afsnit, så er det også et første. Og så, tak til. Op over kroppen! Bare aften på et eller andet tidspunkt ind i morgen. Det var lækkert. Ja. Jeg har set en mail. Ja. Jamen, det vil jeg have også. Med den der konvolut der. Forresten, så skal du lave dine 2 dobbelt hofteøvelser nu. Okay. Ja. Skal du lave 2 gode øvelser? Ellers skal vi lave dobbelt hofte igen. Jeg strækker ud! Ej! Så løft, løft det! Stød! Ja, Sissel! Stræk benene! Stræk benene! Amner! Okay.
hånden op. Og lige for, vi lige holder det, vi lige til det. Tag nogle flere af dine hele øvelser. Ja, Anders. Godt. Lidt. Ja, Tommy. Hele den. Stræk ud. Ej, jeg ved ikke, om jeg nåede at få det med. Ja, Helen! Ja, der kom så! Kør alligevel, løft armene! Kom så, kæmpe, kæmpe! Sidst nu brækker en stang! Ja, Emil! Og løft igen! Og hurtigt ind, hurtigt! Så løft! Hold da! Yep! Ja, Johanne.